Jeg læste, hvad du skrev om mig i din anbefaling. Mm. Var det så meget? Assad har siden 2013 arbejdet for mig på Adeline Q. Han har udført arbejdet som forventet. 5 år og gar. Var det det bedste, du kunne finde på at sige? Er du okay med, at jeg tager væk, mand? Ja. Vi kolleger på en politistation. Kolleger på en politistation? Er det det, vi er?